siger du? Der er lang tid til at finde en gave til prinsessen. Hvad med bare finde noget herinde? Ja. Nej, hvad med det her? Nej, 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 det er prinsessen. Hvad for en tror du, hun bedst vil kunne lide? God idé, Olli. Lidt flere, Olli. Ja, det er ham. Det var det, Olli. Det var nemt.